Hej, jeg hedder Tobias, og jeg arbejder sammen med Tobias, Signe, Josefine i den her opgave om randskostede ja, og jeg vil starte lidt med at snakke om dannelsen af randmoræner. En randmoræne er kendetegnet ved, at en gletsjer står og arbejder sig frem og tilbage på landjorden, og på den måde laver en randmoræne. Jeg har valgt at vise en meget kort video her, hvor man ligesom kan se, hvordan det her det foregår. Så se med her. Som I kan se, så står den og arbejder sig frem og tilbage, og det skaber ligesom det her bakkede landskab, som er kendetegnet ved randmoræner. Derudover så, i og med at den her proces den finder sted, så skubber, og isen den skubber sig frem og tilbage, så samler der sig nogle materialer og skaber ligesom ujævnheder i det danske landskab. Den video, jeg lige viser jer, bliver også kaldt for bulldozer-metoden. Og det kan så lige tilføjes, at randmoræner også kan dannes ved, at materiale fra isen falder ned foran isen, og så kreerer en vold. Og ja, sådan kan randmoræner også dannes. Hvor findes landskabsformen i Danmark? Ja, og som vi kan se her på Danmarkskortet til højre, så er der en masse små mørkebrune pletter rundt omkring. Og det er den såkaldte randmoræne, og det ligger i Østkysten, Nordjylland, Fyn og Sjælland. Og de lag, som der ligger lige nedenunder, som der er sådan lidt lysebrune, det er morænelandskab fra den sidste istid, som der består af overvejende lerbund og overvejende sandbund. Yes. Og man så kan se herover langs vestkysten, der ser man ikke de her randmoræner. Og det er så grundet af det morænelandskab, der så er dannet fra næstsidste istid, som så også består af overvejende lerbund og sandbund. Men det her det er så ikke i stand til at kunne danne de her randmoræner, grundet at for eksempel, at som jeg kender vestkysten fra i dag, at der er helt vildt mange klitter og rigtig meget sand. Ja, og her har vi så 3 eksempler på, hvor landskabsformen er henne i Danmark. Og vi har et eksempel her fra Nordvest Sjælland, og det er de 3 Værhøje buer, og vi kan se, der er 1, 2, 3. Og så er der Munkebo Bakke på Fyn, og så har vi Bakkedragene på Nordsamsø herover. Og så blev vi spurgt, hvad landskabsformen den kan benyttes til. Og det er sådan, at ved det her landskabsform, som hedder et randmorænelandskab, bliver karakteriseret som havende en høj bonitet, som betyder, at det er rigtig godt at dyrke landbrug på. Og man kan også udvinde en masse nyttige råstoffer, som for eksempel grus, sand og ler. Og så er det sådan, det giver ikke rigtig nogen mening i forhold til det her billede, men på de højeste steder ved landbrug eller randmorænerne er der sådan lidt sandet jord, som rødgran rigtig godt trives på. Og så er det sådan, at randmoræner de generelt er rigtig flot at se på, som vi også kan se på det her billede. Så man kan godt forestille sig, at der kunne være nogle turistattraktioner nogle steder i områder med de her randmoræner, da de er rigtig flotte. Så det er jo ikke noget, man ser så tit i Danmark med bjerge og sådan noget. Det er nok det tætteste på, man kommer på et bjerg her i Danmark. Ja, og til slut her har vi vores litteraturliste. Tak fordi I så med.